Vi har desværre lavet alt for meget tøj igennem mange år, og vi har et ansvar for, tænker jeg, at forlænge levetiden på det tøj, vi har, og tænke langsigtet i forhold til det tøj, vi har, så vi ikke kommer til at forbruge så meget, og så vi kan sænke forbruget af tøj, og så i stedet for at lave bedre kvalitet, lave nogle langtidssikrede løsninger. Så vi i hvert fald formindsker affaldet. Derfor har jeg lavet et indlæg her, som viser, hvordan, hvor jeg giver et bud på, hvordan vi kan forlænge levetiden på et stykke tøj. Jeg har her en sweatshirt, som jeg har været som jeg egentlig er rigtig glad for, og jeg godt kunne tænke mig at forlænge levetiden på. Det der gør, at jeg ikke får den brugt, det er at det er, at ærmerne de er sådan for korte. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig faktisk at lave ribben dobbelt så lang. Så jeg tænker, at jeg vil klippe ribben af, og så sætte en længere rib på. Og så tror jeg, at jeg vil kunne komme til at bruge den længere tid, og dermed forlænge levetiden på den, og vente med at sende den til genbrug. Jeg har her klippet 2 nye ærmerib. Jeg fandt en rest stof, som passede ret godt i forhold til det, jeg har i forvejen. Det kan godt være, der bliver en lille smule farveændring her, eller farveforskel, men jeg tænker, det er okay. Og så har jeg lavet den dobbelt så lang som den rib, jeg havde i forvejen. Og så har jeg så taget bredden af bundvidden hernede, og så den var så 26 hele vejen rundt, så det er så bredden af mit stof, som jeg skal sy på. Jeg bruger min overlocker, men man kan selvfølgelig også sagtens bruge en almindelig symaskine, så kan man bare zigzag de her nye rib sammen. Ja, og jeg klipper lige enderne af her i begge ender fra syningerne. Jeg tænker, at jeg bare klipper den af, i stedet for at bruge tid på at sidde og sprætte op. Så her har jeg så mit nye ærme, som jeg skal have syet nyt rib på. Jeg sørger for, at indersømmen fra ærmet også matcher ribbens indersøm. Jeg kunne godt sætte nogle nåle undervejs, men jeg tænker, at jeg kan godt styre det her stof. Så det kommer selvfølgelig an på, hvad for noget stof og hvordan du har. Så der er en lille farveforskel, kan du se, men ellers så nu har jeg i hvert fald fået lavet dem lange, og så håber jeg, at det gør, at jeg vil få brugt den her sweatshirt noget mere. Jeg tænker, at det her fif, det vil du også kunne bruge på bluser til børn, lidt korte på ærmerne, og forlænge ærmerne, så længe den passer de andre steder, så tænker jeg, så er det okay, at man forlænger ærmerne på den måde, og ikke skulle nødvendigvis smide tøjet ud, men kunne bruge det et halvt år mere for eksempel.